Jeg byder velkommen til mit helt eget runway show. Med trist tøj, der hænger tungt på skuldrene, som om du havde Alexander McQueens metalbrødede kjole på. Sort habit, stramt og tung, som skygger. En kiste glider, tårne triller, men sorgen den bygger. Du var min designer, mit snit, men nu er det helt slut. En limited edition runway hit, men jeg står tilbage i sult. Sult efter at vise dig min yndlingsponcho. Ligesom dig, farven helt grå. Indser hele mit show er helt grå. Syet og vævet af smerte. Min arme hænger, de er ikke længere stærke. Jeg knapper den op, men sorgen kan ikke andet end at bestå. Og det kan godt være, at jeg er trist og ateist, men på min runway er der ingen Prada. Kun engle til stede på min runway. Læder og silke, jeans og bomuld. Jeg er forvirret. Min runway er tåge. Jeg er forvirret. Jeg er en tåbe. Et show med få farver. Alle i sort habit eller kjole. Hvordan får jeg nogensinde tillid igen til at kunne stole? Modellerne tyndere end skeletter. Med de drukner næsten i deres egne skjorter. Lakskoenes ekko på det marmorgulv, når gråden fylder det store, sorte, tomme hul. Nu er min model færdig og flyver som en butterfly, men jeg bliver stadig holdt tilbage i mit slips. Holdt tilbage som en hund. Og modellernes tøjspris rigtig, rigtig høj pund. Jeg går som en model på en kant og balancerer på en kant af en kløft. Balancerer på hælene af minder og frygt. Skræddersyet sort habit, der har knapper, der presser ind på mit hjerte. At se dem gå ned ad min runway. Ren smerte.